ved at være godt fyldt op allerede her. Vi bliver jo kørt ned til vores kampvogn, ikke? Kom, jeg kender jer. Sådan en lusker. Staffen kommer lige og lægger nogle minestrimme, fordi de har trådet også ned ved... Ja. Ja, bare han ikke lægger miner. Vi er tilbage. Det er besværet, han har med at forme det. Nå, vi kan ikke komme længere ned her til eller hvad? Ja. Skal lige trække maven lidt ind? Så må du hente nogle her. Så er det for det her. Der er en masse i den her. Ja. Det er en blevet afløst af tre. Ej, kun to. Kun to. Nå, du har tænkt også. Ja, det er ikke magisk, det er. Vi skal lige køre lidt det her. Altså, ja, det kan vi godt gøre. Nej, men vi trækker på firmaets bolde. Mange nummerplader var der på Romplads? I er på? Altså det der scorekørsel, det kan I godt holde op med nu. Du er misundelig. Ja. Vi har set noget nemlig. Ja. Allerede. 2 meter pulser og hundkøn. Det er jo dig, der har sat det. Jeg tror, der er ridende, pas ned. Hvad fanden, jeg troede, de havde gælder. Ja. Når du kører ind igen, så bliver der godt med. Jeg kan se, hvad der er derinde på den anden side. Ja. Der er nogle for. Må jeg ikke kælde derovre? Hvem siger noget? Steffen, han er lige ved at lægge en mobilstrøm ved at lægge folk. Så er ikke folk, der kommer. Han vil godt med det. Ja. Det vil sige, at hun er vognkommandør i den ene af dem. Kan man være det for at være pilot på sådan en? Ja, eller ikke. Ja, hun er måske formand for trompet, eller? Morgenblommer. Ja, vi siger tak. Ja. Ja. Det var billede. Det var bare scorebillede. Det ligger ikke nede under bagsædet. Ja. Der har vi så hjulkøretøjsgaragen. Der begynder at knive pladsen hernede, kan jeg se. Kan du ramme dem der? Ja, lige imellem. Det er også ramt. Der er den bredhjulet nok. Det lykkedes dig at køre forbi, det er sgu flot. Se! Hey! Hold op af Henning Hansen, han er ved at score. Her har vi jo Jan. Ja, vi har så. Nej, der er ikke nogen nu. Goddag, min ven. Gunner. Gunner. Altså, der er anden gunner. Hvad betyder det her? Anden platoon, second platoon. Second platoon. Private first class. Nå, det er det, står for. PTE. Jeg tror, det var. Prospect eller sådan noget. Hang around. Det er også meget spændende.
Ja, det kan jeg godt. Ja, det er jo det. Det er jo alene derude.
Jeg tror ikke, I kan. Nej. Jeg vil lige...